Sommer og sol er over det ganske danske land, og det har også været rigtig længe undervejs. Og så er det meget passende at indlede det hele her på stranden, som ved lejligheden er anlagt her i Randers. Med de ord, velkommen til Europamesterskaberne i Beach Handballs, eller strandhåndbolds, oversat til rent dansk. Direkte her fra Randers og Tronholmen, hvor der altså er blevet bygget baner og ikke mindst tilskuerpladser og alt muligt andet. Halløj op her til den første del her af weekenden, hvor der er U19-EM. Det foregår altså både i dag, i morgen og i overmorgen, og i den kommende uge, der sender vi også direkte herfra, hvor vi så har nationalmandskaberne på plads, som ligeledes dyster om Europamesterskaberne, og derfor krydser vi også fingre for, at vejrguderne er med os det næste lange stykke tid. Strandhåndbolds og østende regnvejr er altså bare to ting, der er en rigtig dårlig cocktail, men vejret har været med os indtil videre, bortset fra, der nu har snedet sig en enorm stor sky ind over banen her i Randers, hvor vi har fået sat gang i tingene. Og kampen inde på underlaget herinde også, så småt ved at være, skal sættes gang. Og danskerne, som indleder på hjemmebane, er også dem, der skal i aktion her i den første kamp. Og det skal de mod Norge. Et væskeægte nordisk lokalderby, som vi kender det fra almindelig håndbold. Det her det er dog lidt anderledes, og reglerne til den her form for håndbold kommer vi også ind på undervejs. Det kan næsten ikke undgås, at der er nogle ting og sager og nogle små finesser i spillet, der lige skal ridses op undervejs, men det allermest grundlæggende for den her sport er jo blandt andet, at underlaget er noget anderledes end et almindeligt halvgulv, selv sagt, og derfor spiller man altså også uden harpik, som man kender det fra en almindelig håndboldkamp. Og så er bolden også en lidt anderledes type, sådan en gummibold, man spiller med, en lidt lettere en af slagsen for pigerne, mens herrene altså har noget, der er en anelse tungere, når de spiller. Bålene er stort set samme størrelse som på en almindelig håndboldbane. Banen er gjort en anelse mindre. Og så er der en masse af de her forskellige finesser, blandt andet også, at der kun er fire spillere på banen af gangen. Heriblandt, altså en målmand. Reglerne fortolkes således, at man har to målmænd i spil af gangen, som det hedder. En, der står i målet under forsvar, og en, der skiftes ind, når holdet får bolden og skal i angreb. Også i den betegnelse kalder man spilleren for specialisten. Spillermålet, det er et rektangel og bestående af to målfelter med et stort spilområde i midten, som vi ser det, og så er der to blå streger givet ud på banen ind midt i spillefeltet. Det er altså der, hvor målfelterne går til, og den må under ingen omstændighed betrædes af spillerne feltet ud over målmanden naturligvis. Og hvis man ellers hopper ind over stregen og afslutter, som man kender fra almindelig håndbold, er det naturligvis også lovligt, når man lander i feltet derinde. Hvert hold består alt i alt af 10 spillere, men altså kun de fire, der må være på banen ad gangen. Og der gives to mål for scoring af en målmand i øvrigt også, og så gives der også to mål for scoringer ved straffekast, pirouetter og vip, og bolde, der gribes i luften og skydes afsted før landing. Disse scoringer, de markeres af dommeren med to fingre i luften. Der er altså en masse små forskellige ting, og der er også små regler, når angrebsspillet er i gang, såsom 3-sekunders-reglen. Man skal altså have afleveret bolden videre inden for 3 sekunder. Hvis det ikke sker, så bliver der dømt passivt spil, og dermed så bolden direkte videre over til modstanderne. Og så er vi ellers ved at få sat gang i løgene nu her, hvor der officielt er indmars hos de to mandskaber, og det er, som man kender det fra internationale forhold, også med international speaker her på anlægget i Randers, hvor der er mødt tilskuere op her til de første kampe. Og mens vi har fået danskerne præsenteret på sandet herinde, så har vi her nordmændene i billedet på vej ind. Og hvilken lille dessert der at starte med her. På en tidlig fredag kan man næsten sige et vaskægte nordisk opgør, som vi altså har været inde på, som vi kender det fra den almindelige håndboldverden. Spørgsmålet er bare, hvordan styrkeforholdet er mellem de to nationer, når det skal spilles som strandhåndbold, som tilfældet er her i dag. Og holdopstillingerne for de to mandskaber kan vi også tage sådan grundlæggende og løbende, når vi kommer ind for de forskellige, ikke mindst det danske mandskab, der er repræsenteret af flere forskellige danske klubber, også en enkelt udlandsk iblandt. Men navnene er altså ikke nogen, man som sådan kender ind fra den almindelige håndboldbane, i hvert fald ikke fra den danske håndboldliga. Men spillerne er altså
Fra blandt andet Vendsyssel håndbold havde Sten, Bjerringbro, Randers, Aarhus, Odense og København håndbold. Og derefter er der også en enkelt spiller, der spiller til dagligt i Tyskland af de her piger her. Danskerne er 10 spillere i truppen, som også er det lovlige talte antal. Og spillerne har altså hver deres styrker på banen. Og på de officielle holdkort, der kan vi også se, hvad de forskellige spillere de er inddelt i små kategorier, blandt andet højde og vægt, som også giver en lille indikation af, om det er en bagspiller eller en fløj, og så videre. Men alle de her små detaljer, dem kommer vi altså til, når spillet bliver sat i gang, og det er vi meget tæt på at få gjort nu herinde af kampens to dommere. Og så har vi ellers sat i gang her ved EM, U19 EM 2013 i Randers, og vi får den første scoring efter 7 sekunder. Og så er vi altså i gang, og danskerne bringer sig lynhurtigt i front. 1-0 her på hjemmebanen, eller 2-0 bliver det jo så, da det er en flyvende scoring, den her. Og så derved tæller 2. Og i forhold til almindelig håndbold, er der forskellige ting, som vi har vendt på. Paragrafer og så videre også, der er lidt anderledes fra det almindelige spil. Der er blandt også, at så vi hører det i baggrunden, musik i arenaen, det er en del af strandhåndbold. Det er altså, at strandhåndbold spilles i for pigernes vedkommende bikini og høj musik. Og sådan er det altså en del af den her trend her. Det er altså ikke noget, som man skal sidde og tænke over så meget, hvornår de har tænkt sig at skrue ned for musikken. For det er altså ikke ret meget, der bliver den slags undervejs. Det er fest, det er stemning, og det er sommer, og det er glæde. Og så er det ikke mindst sport, hvor det handler om at vinde. Og et mesterskab, der altså er på højkant. Her ny pirouette fra nordmændene med ny redning igen hos danskernes keeper, der skynder sig ud. Og hos danskerne på mål er det Line Hedegaard med nummer 1. Hun repræsenterer sig dagligt Vendsyssel håndbold. Og god start indtil videre. Danskerne, der har fået lukket af defensivt, og her kommer med en pirouette. Og dermed får bolden i netmaskerne for anden gang. Og dermed fører danskerne nu 4-0. En sport, som altså går rigtig, rigtig hurtigt, den her, som der også bliver sagt fra speakeranlægget, og her får de reduceret nordmændene, også ved en pirouette, som er en af de mest foretrukne afslutninger i det her spil. Deciderede hopskud og så videre fra distancen er altså ikke noget, man som sådan ser i den her sport, fordi den ikke har så stor en værdi, som netop pirouetteskud det har. Her er der så en spiller i feltet, inden hun får afleveret bolden, og derfor bolden på norske hænder. Ny pirouette for nordmændene, der igen får scoret. Nordmændenes nummer 6 var det, der får udlignet til stillingen 4-4. Andrea Rønningen fra Gjerpen håndbold i Norge, der udligner. Og her er nyt forsøg, pirouette-forsøg for danskerne. Det enten går forbi målet i det her tilfælde her fra en af de lokale helte med nummer 7. Maja Drude Nielsen her fra Randers, som optræder hos Randers HK til daglig. Og mens vi præsenterer hende, så er det nordmændene, der bringer sig i front. Så fra og nede med 0-4 er det altså nu nordmændene, der er foran med 6-4 i kampen her. Hvor det altså går rigtig stærkt. Så bliver der noteret for straffekast til danskerne her. Som vi også kender det fra almindelig håndbold, så er det altså også en del af det her spil her, som til tider kan se lidt voldsomt ud. Måske ikke så meget hos pigerne, men især når vi får herrene i aktion her. Efterfølgende, det er både herre og damer, vi beskæftiger os med her hen over weekenden for de her U19-mesterskaber. Så man også ser en væsentlig forskel. Det her, det er et lobforsøg. Og det her, det er... Ja, nu skal vi lige se, hvad dommeren hun kan blive enig med sig selv hernede, om der skal være anerkendelse for målet eller ej, men... Hun vælger så at annullere den efterfølgende, efter hun faktisk har godkendt målet, og det er til store protester fra nordmændene, som får deres vilje, og dermed ikke får indkasseret scoring for danskerne. Der var heller ikke mål, den var ikke over den her målstreg her, som altså til sydenlandet heller ikke eksisterer på målene, og derfor er det lidt svært at være dommer i den her kategori en gang imellem. Godt målmandsspil dernede, Line Hedegaard i målet hos danskerne. Stor redning af danskernes keeper. Men bolden skal naturligvis passere målstregen, som det hedder officielt i følgereglerne, men problemet er bare det, at der ikke er nogen målstreg. Det er altså sådan et visuelt syn for dommerne, der afgør, om der er scoring eller ej. Reducering her fra
danske land. Som altså også bliver til en udligning 6-6 af stillingen lige nu med 3 minutter og 40 sekunder inde her i den første halvleg. Mellem de to nordiske duellanter her. Som i alt muligt andet sport, ved man jo, at det er rigtig vigtigt at komme godt for land. Og det er danskerne altså kommet nu, de er front igen. Nu 8-6 målscorer hos danskerne med nummer 2, Christina Vilborg fra København Håndbolds. Og nu har Christina Vilborg så igen bevæget sig på banen. Hun har bolden her med nummer 2. Ud til danskernes nummer 7 hoved. Ny pirouette. Fantastisk afslutning. Maja Drud Nielsen. Den lokale pige fra Anders her, der altså udbygger den danske føring. Og med de scoringer, vi har fået allerede her undervejs, så vidner det altså også om, at den her sport går rigtig, rigtig hurtigt. Og at tingene lynhurtigt skifter hænder og målscoren også for den tages skyld. Og danskernes målvogter hernede, Line Hedegaard, har altså fået en rigtig god start i buret. Med nogle fine redninger igen her fra keeperen til dagligt med nordjyske rødder i Vendsyssel Håndbolds. Her er der afslutning fra danskerne igen, men på opstanderen. Dermed har nordmændene muligheden for at komme tilbage. Og får lagt lidt pres på danskerne igen. Og på banen her, som vi beskæftiger os med hen over weekenden, og jo også i den kommende uge her, hvor nordmændene får reduceret yderligere, er på banen, de kalder Center Court hernede. Der er altså flere baner, der er spillet på ad gangen. Men det her, det er altså Center Court TV-banen, som man kalder den. Og danskerne også endnu en gang fik scoret, så en kigge væk, find det her for nordmændene, som på ny forsøgte med pirouetten, men igen forbi målet hos nordmændene, og stillingen lige pt. 11-8 til Danmark. Som vi altså ser det, så går det altså rigtig stærkt en gang imellem nogle af pigerne, man ser lige, de drejer bolden rundt et par gange og får tørret den af, og det er altså nogle sandrester, der sætter sig på bolden en gang imellem og gør den lidt svær at holde fast i, og i og med, at man ikke bruger skruer og så videre, som man kender fra indendørs håndbold, i og med, at der ikke er harpiks på bolden, så kan der altså også opstå tekniske fejl af en lidt større kaliber, end det, man er vant til at se på en håndboldbane. Men også en ting, der er med til at gøre spillet endnu bedre. Bolden ligger jo relativt godt i hænderne. Jeg har selv været nede og have fat i en af boldene for ligesom at føle på, hvad det er, man står med i forhold til at spille håndbold uden harpiks. Der er så en verden til forskel. Et nyt forsøg for danskerne, der bliver dømt på ny straffekast, og så er der straf også til nordmændene i samme ombæring. Det er ved stillingen 11-9 til danskerne, at nordmændenes nummer 11, Oda Ludvigsen, hun får udvisning. Og nu kan danskerne bringe sig yderligere i front, og det gør de ved nummer 8. Sofie Lauge Schmidt fra Bjerringbro, der udbygger den danske føring. Og altså nordmænden igen på ny angreb, og her igen favoritten, pirouetten fra nordmændene, som får reduceret ved spilleren med nummer 6 på ryggen, Andrea Rønningen, som altså har noteret sig flere gange allerede undervejs i kampen, men danskerne svarer hurtigt igen her med 3 minutter tilbage på uret af første halvleg. Og når vi kommer til enden af den halvleg, så har der også nogle små forskellige specifikke regler, dem kan vi også komme ind på, når vi når til det punkt. For på trods af målscoren, den kan være relativt stor i det her spil her en gang imellem, men så skal man ikke lade sig snyde af det på sigt, fordi målscoren som sådan ikke rigtig tæller i beachhåndbold. Man får simpelthen point ud for antaget vundne halvleg, men det kommer vi altså tilbage til her, hvor nordmændene de kæmper videre og får reduceret yderligere her med 2,5 minutter tilbage af første halvleg. Solen kommer tilbage her i Randers, men altså også kommet en hel del skyer, men dog ikke noget faretruende som sådan. God scoring her af danskerne. Flot Maja Drud Nielsen fra Randers, der virkelig viser hjemmebanefladet for alvor her. Altså ny fejl af nordmændene, og bolden igen på danske hænder. Og mindre end 2 minutter tilbage her er den første halvleg. God redning af nordmændenes målvogter, der får lukket af, og
4-måls mellemrum mellem de to mandskaber inden pausen. Med mindre 2 minutter igen. Det er endnu mindre her. 2 yderligere scoringer. Eller point. 1 scoring og 2 point. I det her tilfælde 17-15, før danskerne 1,5 minut tilbage. Det tyder altså på, at det bliver en meget, meget tæt afslutning, vi får på den første halvleg, og derved også en mulig pointdeling. I forhold til den endelige afgørelse, men her igen, danskerne på ny, de får scoret. Er det Rikke C. sted fra HC Odense? Og så er det dommerbordet, der kommer med en fløjt, og det er på grund af timeouts. Og der går altså lidt taktik i den nu her med minutter og 9 sekunder tilbage på uret. Danskerne fører med 4 overskydende, og nu har holden altså de reglementerede minut til at tale sammen hernede nu. Kom lidt ind på, hvad der skal gøres. Og mens vi har holdene i billederne lige i øjeblikket og taktikken, der foregår, så er der altså også officials her fra stævnet, som er i gang med at reparere banen undervejs. Så det gør de altså løbende, ligesom for at fjerne de her eventuelle uddybende huller, der må blive i sandunderlaget, og har de her rive, de har gang med. Og retter hele tiden ud på den her bane her, hvor altså linjerne altså også heller ikke ligger fast, altså kan flyttes undervejs. Lige stand med målene. Der var jo 8 problemer med en af målene, inden vi kom i gang her, der ikke rigtig vil stå ordentligt fast. Og altså nogle ting skal selvfølgelig bare være i orden, inden man for alvor sætter gang i sådan en turnering. Og det kom den. Målet kom fast dernede, og vi fik sat gang i turneringen. Og nu er vi også meget tæt på at få sat gang her i det sidste minut, så 9 sekunder af første halvleg. Nordmændene på bolden, og de har muligheden for at for alvor bringe spænding tilbage. Pirouette for nordmændene. Reducering. Julie Tingelsen. Så er der altså mindre minut tilbage nu, og spørgsmålet er, om danskerne nu går hen og bliver nervøse for, at nordmændene skal komme og stjæle det hele for næsen af dem inden pausen. Her er det meget tæt på, men nej, den bliver holdt ude. Og det er godt kommet tilbage af den norske målvogter, det må man da sige. Selvom det er svært ikke at have lidt danske briller på, når man føler et dansk mandskab, så er det altså godt nubbet det der. Og nu har de altså muligheden for at udligne nordmændene, det er med 30 sekunder tilbage på klokken. Men der bliver dømt fejl imod dem her. Ærgerligt for vores nordiske naboer, der altså nu er under pres. 15 sekunder tilbage. Danskerne på bolden. Med ny timeout bliver der kaldt nu her. Og nu er det danskerne, der har en powerplay. Eller timeout er det naturligvis. Det er lige en powerplay på banen, det vil sige. Men timeout, nu skal der altså snakkes om tingene. Hvad gør vi de sidste 14 sekunder? For at holde den her føring. Og i det forbindelse kan vi da lynhurtigt af til at skrive under på, at 14 sekunder er frygtelig lang tid i det her spil. Og tilskuerne har altså også indfundet sig flere steder. Der er altså baner, som sagt, udover den her på centerkort, blandt andet lige inde ved siden af, er den næste bane sat op, og når man skimter ind mellem nogle af tilskuerpladserne her fra min position, højt op her på den ene tribune, men så kan man også ane tilskuer faktisk over på banen ved siden af. Så der er masser af mennesker, der har valgt at tage vejen her til Randers og se det her håndbold her, og hen over weekenden, så er vi udsigterne altså også ganske lovende, kan man roligt sige, uden at skal sidde og komme ud i en længere mere meteorologisk forklaring. En sol og sommer, er der noget, der tyder på her, hvor danskerne får afsluttet med en lang, lang, lang overmål. Og nu er der altså kun 5 sekunder tilbage. Nordmændene, de har rigtig travlt. Nu skal de altså se at få afsluttet. Og det spørgsmål, de når det, nordmændene her, pirouette. Og det er fantastisk redning, og hun brænder altså den her pirouette. Det vil have betydet udligning. Hun nåede det også. Men sindssyg redning dernede igen på ny af Line Hedegaard i det danske mål, der lige bliver lidt grog i situationen. Men den her redning her fra den nordjyske målvogter fra Vendsyssel håndbold betyder altså, at danskerne går til pause med en føring på 19-17, og det betyder, at de får det ene point for at vende tilbage til den her pointindeling. Så er det altså sådan, at man får point fra antal vundne halvleg, så derfor hedder danskernes føring nu samlet set 1-0, efter de har vundet første halvleg, og derfor
at nordmændene nu tvunget til at skal vende hele på hovedet her i anden halvleg, og dermed vinde deres anden halvleg. Så vil stillingen så slutte 1-1, når vi er færdige, når vi kommer så langt. Og så skal vi derudfra efterfølgende så ud i straffekast og så videre for at finde en endelig vinder, fordi uafgjorte kampe i strandhåndbold, det er der simpelthen ikke noget, der hedder. Så der skal findes en afgørelse på det hele, og derfor er altså også max spænding i alle kampe, man viser, uanset hvordan og hvorledes man drejer det. Men lige nu er der altså pause hos de to mandskaber, og som vi ser det også, så bliver de altså på sandet i arenaen og får taget pausetaktikken igennem. De har 5 minutter til at få talt igennem det hele her. Og der resterer altså fortsat 3,5 minutter af den her lille pause. Og lige så snart de er ved at være klar på trapperne igen, så her er det samme her fra speakerpladsen og klar til anden halvleg i kampen mellem Danmark og Norge. Så kan vi se, at spillerne efterhånden er ved at gøre klar igen herinde på sandet, der er talt det, der skal tales i deres officielle pause. Og vi er dermed sådan lige på nippet til at sætte gang i de sidste 10 minutter af det her nordiske derby mellem Danmark og Norge. Første kamp her ved U19, Europamesterskaberne i Randers. Og så dansk 19-17. Føring fra første halvleg, der er med 1 point til danskerne ud fra den her lille specielle regel om pointene. Men pausen er altså ikke helt slut endnu, men de to hold har altså 5 minutter til rådighed. Men spørgsmålet er, om de bliver enige med dommeren om at så sige stop på uret, og så lad os bare komme i gang. Det er der noget, der i hvert fald tyder på. En af de kvindelige dommer var lige oppe og sige til dommerbordet nulstil venligst, så vi kan komme i gang igen, og det har de så gjort. Så som man nu ser på måltavlen her i arena, så er det fuldstændig slettet det hele dernede. Alt er på 0, bortset fra et enkelt point, der er noteret under danskerne, og dermed starter man altså fra 0 igen ved en ny halvleg. Og her ved en lynscoring til nordmændene, der lynhurtigt bringer sig i front. Men 1 point til danskerne altså for første halvleg. Nu har nordmændene en opgave foran, så de skal vinde den her anden halvleg. Dermed skal vi altså ud i straffekast konkurrence i så fald. Og nordmændene starter godt. Først scoring, og så efterfølgende redning her af deres egen målvogter. Og dermed optimale betingelser. Ny PUA-forsøg for nordmændene, og ny scoring også lige ledes
og dermed 4-0-føring af nordmændene. Målscorer den her gang var Thea Øby Olsson, nummer 1. Men danskerne får reduceret lynhurtigt her, og kommer for langt efter allerede i starten af halvlejen. Og så kommer hun igen herude, Norman, en tro kopi af den forrige scoring, hun lige havde på smidt i kassen hernede til Olsen fra Fredrikstad i Norge. Også ny scoring her fra danskerne. Og altså en yderligere reducering. Her hvor solen igen bryder igennem det lille skydække, der har bevæget sig ind over Randers og omegner her. Redning fra danskerne. Og målvogter Line Hedegaard. Så vi i den grad har en stor andel af danskernes første halvleg. Ja, det er fortsat nordmændene på bolden, og så med mulighed for udbyggelse af den her føring her. Og de er startet ualmindelig godt, nordmændene, ikke mindst deres nummer 1 hernede til Olsen i bunden af billedet, som altså har lavet tre af de her pirouetter her med udgangspunkt for samme vinkel og med udgangspunkt i fuldstændig identisk afslutning gang på gang. Og danskerne svarer altså igen med endnu en reducering. Og stillingen lige nu er altså 7-5 til nordmanden efter 2,5 minut af anden halvleg. Og så er der fejl af nordmændene, der får kastet bolden væk. Misfortolker hinanden de to norske piger. Og dermed danskerne med mulighed for udligning. Og så bliver der appelleret fra tilskuerpladserne, men også udskifterne, at der var ulovligheder begået ud her mod danskerne, og det er dommerne enige i, at dermed straffekast her til danskerne. Dermed altså straffekast nu. Se om danskerne formår at udnytte den her situation. Og så er der altså udvisning også, endelig udvisning direkte op på tribunerne her til nordmændenes nummer 11, der bliver noteret for et rødt kort. Og der er hun altså ikke tilladelse til at blive længere nede omkring banen med det røde kort. Danskerne får scoret her på straffekastet, som altså også tæller 2 point, når man scorer på sådan et. Men det var altså nordmændenes Uda Ludvigsen, der bliver præsenteret for det røde kort. Der er med lidt af en fordel til danskerne nu. Og her bliver hun læst. Nordmændenes etter, der ellers har haft held med sine pirouetter her i det lange hjørne, men nu har han altså læst af Line Hedegaard, der redder også gæsternes nummer 1. Altså Urekov lige nu, 7-7. Og vi nærmer os det 4. minut spillet af anden halvleg. Så rigeligere tid tilbage på klokken til at få yderligere scoringer sat i værk. Og lad os se, hvad danskerne finder på. Ah, det er stærkt, det der. En dejlig afslutning. Igen en lækker pirouette her ved nærmeste stolpe, og scoring til danskerne, og dermed også føring for første gang i den her halvleg til danskerne. Maja Drud Nielsen fra Randers HK, der på ny tegner sig for scoring i den her turnering her. Så er der straffekast til nordmændene. Forsøg på pirouette, men der bliver altså hun bliver lige kantet på vejen i feltet. Og dermed straffekast til nordmændene, mens det fortsat meldte an med publikum på tribunerne rundt omkring hernede. Det skal nok blive godt hen over weekenden med det gode vejr også i sigter. Udligner nordmændene så, men med vejret og weekenden i betragtning, så siger man jo ofte, at
dansk sommervejr, det skulle gerne nydes på stranden, så er det jo meget oplagt at tage på stranden, når der spilles strandhåndbold sådan. Det handlagte område i Randers, og så danskerne på ny, altså i front. Igen den lokale heldinde her fra Randers, der noterer sig for scoring hos danskerne, der igen altså i front. Det her opgør. Ny fejl af nordmændene. Taber bolden ud over sidelinjen. Og på ni altså. Danskerne på bolden og mulighed for at udbygge den her føring her. Og fremragende afslutning her via stolpen. Helt yderlig afslutning. Sofie Lauge-Smith fra Bjerringbro. Og ny fejl af nordmændene. Nu ser det ud til at... Ja, det kunne komme til at gå stærkt, men der mangler altså lige en anelse. For man forældre kunne sætte gang i en kontra hos danskerne. Men danskerne på bolden og mulighed for at bygge angreb. Og fremragende pasning den der ind til... Igen nummer 8, Sofie Lauge-Smith fra Bjerringbro. Der på ny altså får scoret, og nu fører danskerne altså med 6 overskydende på tavlen. 15-9 lige i øjeblikket. Her reducerer nordmændene så til 15-11. Nå, et godt forsvarsspil her af nordmændene, der kommer ind og får... brudt det danske angrebsspil. Tilde Alrik var det, der kom i vejen hos nordmændene. Og nu er der udvisning i stedet for. Til nordmændene og straffekast til danskerne. Og så er det igen Sofie Lauge-Smith, der stiller sig klar til at afslutte her. Men her er der altså stolpe ud i stedet for stolpe ind som sidst. Den er altså fortsat 15-11 føring til danskerne. Ja, for der er spillet 6,5 minutter til anden halvøj. Dermed 3,5 tilbage af kampen. Og dermed et norsk nationalmandskab under pres, som det ser ud lige nu. Og igen brænder de en god mulighed. Og danskerne har altså fundet et rigtig godt våben, det her. Ind på stregen og ny udvisning til... nordmændene, og når man smider bolden ind på stregen, så har man altså en stor høj pige i Sofie Lauge-Smith, der står klar derinde. Og med hendes 185 cm, som blandt holdets højeste, jamen så er det altså en god måde at udnytte tingene på, men hun får ikke over at kaste straffekastet den her gang. Hun brændte sidst, så derfor altså ny mulighed til danskerne på straffekast, og et veleksperiet af slagsen her fra Frederikke Lærke. Dermed altså udbygning af danskernes føring, og nordmændene fortsætter afslutningerne, der går forbi mål. Og nu er der altså mindre end 3 minutter tilbage, og danskerne med 6 overskydende point på tavlen. Og nu med altså udbyggelse muligheden. Her er der fejl på danskerne. Og nordmændene kalder timeout. Så er det spørgsmål, hvad de kan finde på nu. Og danskerne er altså solid i front, både via pointet fra første halvleg, men i særdeleshed også nu her i anden, hvor det ellers oprindeligt er nordmændene, der har noget at hente ind på, så er det dem, der er under pres bag med 6 point. 17-11 til danskerne lige nu. Spørgsmålet er, om det ikke er nordmændene, der har mest at tale om lige nu. Og kravet til nordmændene, det er altså, at de skal vinde den her anden halvleg. Uafgjort er ikke nok. Uafgjort betyder, at hvert hold får et point for halvlegen. Og dermed kommer den samlede score så til at hedde 2-1 til danskerne, som alligevel går hellere vinde. Så de er i en favorabel position. Men selve scoren 2-2, som samlet set ud fra kampene i strandhåndbold, er ikke så ofte, man ser dem. Det kræver altså to halvleje. Begge en uafgjort, for at det kan hænge sammen det regnskab, og det sker altså ikke så ofte, så det er nok ikke det, danskerne skal hænge deres strandhat, som man så må sige, på, at det, der skal lykkes her i anden her. De skal bare holde nordmændene fra scoring, og nordmændene, de skal
sørge for at få en del af deres fejl ud af spillet, som her. Der ser vi den igen. Tape bolden. Ny afslutning for nordmændene. Alt for tyndt. Der mangler lidt nu. De er mildt talt gået kolde offensivt. Og der er kun 2 minutter tilbage. Her går Sofie Lager-Smith fra Bjerringbro igen. På ny noterer sig for en scoring. Hun har været en kæmpe profil for danskerne i den her kamp. Og nordmændene fortsætter for trinligt med angrebsspillet her, men de kan altså ikke få den forbi dernede. Line Hedegaard i målet, hun altså også tegnede sig som en af danskernes bedste i den her kamp her. 1,5 minut, så resterer der danskerne foran med 8 point lige nu på tavlen. 19-11, Sofie Lauge-Smith igen. Hun er for alvor ved at tegne sig ind i den her turnering her. Måske også som en kommende topscorer, når vi kommer dertil. Hendes stregspil har været fænomenalt. Men når man kigger ned over holdopstillingerne, så har nordmændene altså svært ved at holde den store pige fra Bjerringbro, på trods af de her for reduceret kommer lidt tilbage i kampen. Men kigger man ned over nordmændenes holdopstilling, så ligger mange af dem altså på nogle 100 meter, 160 centimeter, nogle få stykker, 178 er der en på, og så har de en enkelt pige, som var Uda Ludvigsen, der fik direkte rødt på 181 centimeter, som den højeste i deres trup. Danskerne har altså 2 spillere, der begge er fysisk stærke og 185 cm, altså på højde med nogle af herrerne. Det er en kæmpe fordel også i det her spil. Og det har man altså også set i den her kamp her. Der resterer nu 1,5 minut. 6-pointsføring til danskerne, 21-15. Og det her, det kan ikke gå galt. Selvom 1,5 minut er lang tid i strandhåndbold, så virker de norske piger også lidt som om de har givet den her lidt op. Og her er også en ny teknisk fejl, eller i hvert fald bolden, der bliver tabt af nordmændene. Og så er der 5 sekunder tilbage, og så skal den bare pyntes hjem, den her stilling her, føring. Sidste afslutning bliver sendt afsted for danskerne, og danskernes Christina Vilborg. Men redning for nordmændene, men det er fuldstændig ligegyldigt. Danskerne vinder 21-15 i anden halvleg, og får dermed endnu et point tilføjet til deres konto. Og samlet set, der vinder danskerne altså det her opgør mod nordmændene med 2-0 i point. Og har dermed fået en ultimativ start på den her slutrunde på hjemmebane i Randers.